rigtig hjertelig velkommen til Dorthes børneopskrifter. I dag der har jeg taget min rigtig, rigtig gode ven med. Det er Bølle. Og grunden til, at jeg har taget Bølle med i dag, det er, at han er rigtig, rigtig god til at lave pizza. Og vi skal lave pizza i dag, ikke også, Bølle? Ja. Og ovenpå vores pizza, der skal vi til allersidst have noget revet ost. Eller noget ost af en eller anden art. Jeg har købt sådan en revet mozzarella. Jeg synes, den er god. Den giver sådan en rigtig, rigtig lækker konsistens til pizzaen. Så den putter vi ovenpå. Ja. Og de pizzaer, som Bølle og jeg, vi skal lave i dag, det er faktisk lidt nogle snydepizzaer. Vi er lidt dovne. Og grunden til, at det er nogle snydepizzaer, det er, at vi faktisk ikke selv laver bunden, vel? Nej. Dem har vi hjælp til. Vi har bare købt sådan nogle pitabrød. Vi har købt grove pitabrød, men man kan også godt bruge nogle helt almindelige pitabrød. Så det vælger man selv. Det bliver bunderne til vores små minipizzaer. Så vi købte lidt forskellige kød, og der kan man igen købe det, man kan lide. Bølle, han er helt vild med cocktailpølser. Ja, det sker ikke. Han er vild med cocktailpølser, det skal der selvfølgelig være på nogle af dem. Så vi købte noget pepperoni, som der skal være på nogle af dem. Oksekød putter vi også på nogle af dem. Ja, det er til mig. Og skinkestrimler, det smager også rigtig godt til. Så vil jeg gerne champignon på. Det gider Bølle ikke. Nej, det er godt. Så synes jeg, det smager godt med rucola til. Så det kan man jo selv vælge, om man vil have på. Og så skal vi bruge noget pizza topping. Jeg har købt det her. Man kan også selv lave det med nogle flåede tomater og noget løg og hvidløg. Eller man kan købe et eller andet topping til pizzaerne. Men det er det. Bølle, er vi klar? Ej, skal have vasket vores hænder. Er du med? Det første vi gør, det er at få vasket vores hænder. Godt med sæbe på. Bølle, det første vi skal have gjort, det er, at vi skal have tændt ovnen på 200 grader og varm luft. Vil du hjælpe mig? Åh, det er ikke så, det er lidt svært. 200 grader, lidt mere, Bølle. Sådan der, ja. Ah, lidt længere ned. Ja, og varm luft, så drejer vi den her. Godt, Bølle. Det klarer du jo fint. Ja, Bølle, det første vi skal have gjort, det er, at vi skal have ordnet nogle champignon. Gider du holde skålen her, så skyller jeg lige champignonen imens. Det er rigtig vigtigt, at man får knuppet godt om sådan en champignon, så man får jorden godt væk over det hele. Og så skærer man lige stilken af hernede. Sådan der. Og når det er gjort, tager man sin champignon og skærer i halve. Og værsgo, Bølle, op i din skål. Gider du skære resten, Bølle? Ja, Bølle, så skærer du den bare midt over. Sådan der, er jeg i to stykker. Sådan, Bølle. Godt gået. Nu har du skåret alle champignonerne. Kan du lige vise dem til kameraet? I fine halve stykker. Er du klar til at gå i gang nu så? Skal vi lave pizza? Yes. Ja. Og Bølle, hvis du lige sætter champignonerne hen til bordet, så de er klar til, at vi kan bruge dem lige om lidt, så vil jeg lige ordne det broccoli imens. Rucola, det ligner næsten sådan nogle mælkebøtteblade. De smager rigtig, rigtig godt til de her mini-pizzaer. De skal skylles rigtig godt og grundigt under koldt vand. Over det hele. Og så ryster vi det. Og man kan ikke tage alt for mange af gangen, for så får man simpelthen ikke jorden fra. Jeg tænker ikke, vi skal bruge mere end det her. Ellers så kan vi hurtigt lige vaske lidt mere. Men sådan en fin portion her over til vores pizza. Nu er vi nået til det sjove. Nu skal vi have lavet vores pizzaer. Og lige nu der er det faktisk kun fantasien, der sætter grænser. Jeg starter med at lægge pizzabrødene på en bageplade, hvor jeg har lagt noget bagepapir på. Og på alle pizzaerne skal der det her topping ovenpå. Smør det lige godt ud. Skefuld på hver cirka. Sidste.
Nå, Bølle, nu begynder alt det sjove. Det er nu, vi skal bruge alle de ting, vi har på bordet. Og vi kan putte lige præcis det på, som vi allerbedst kan lide. Siger du? Ja. Han vil gerne have, at vi starter med at lave den med cocktailpølser. Ja. Cocktailpølserne, dem kan man jo enten skære i små stykker, eller bare lægge dem, som de er. Man kan lave nogle fine mønstre. Det ser også rigtig pænt ud med lidt pepperoni ind imellem, og det kan Bølle heldigvis også rigtig godt lide. Så det putter vi også lige på her imellem. Sådan der. Sådan kunne en af pizzaerne se ud. Så kunne en anden pizza være med skinke. Så drysser vi ud over her. En tredje pizza kunne måske være med oksekød. Tager man lige sådan en lille klump her og laver den til en kugle. En lille kødbold. Lægger den ovenpå her. Og sammen med oksekød, der synes jeg, det passer rigtig godt med nogle champignon. På med dem. Man kan gøre fuldstændig, som man godt kan lide. Man kan også lave en, hvor der kun er kød på. Det er der rigtig mange, der synes er fedt. Skal vi lave sådan en til sidst? Lidt skinke. Pepperoni. Det er vist lige en for dig, den her. Hvad vil du? Masser af kød. Cocktailpølser skal vi måske også lige have på den. Og skulle vi slutte af med lige at lave en lille kødbolle på. Sådan der. Sådan kunne pizzaerne se ud, men man kan jo, som I kan se, lave det på fuldstændig den måde, I gerne vil. Man kan også putte alle mulige andre ting på sine pizzaer. Det kunne være ananas, eller aubergine, eller peberfrugter. Hvad man nu end lige har. Faktisk så de her pizzaer rigtig gode til at lave ud fra det, man lige har i køkkenet af rester. Nu har jeg rørt ved kødet. Inden jeg skal til at røre ved osten og have vores pizza ind i ovnen, så vil jeg lige vaske hænderne. Og det allersidste, vi skal gøre, inden vores pizza skal i ovnen, det er, at vi skal have mozzarella over. Det drysser man bare lige hen over pizzaerne. Godt lag. Sådan der. Min rucola, den venter jeg med at putte på, fordi den skal frisk på. Den skal ikke ind i ovnen, så krøller den helt sammen. Så den putter jeg først på, når pizzaen den er blevet bagt. Men nu er de faktisk klar til at komme i ovnen. Hvad siger du? Vil du hjælpe? Det lyder godt. Nu skal jeg pizzaen i ovnen. Og Bølle har jo allerede tændt vores ovn på 200 grader, så den er dejlig varm nu. Jeg sætter pizzaen ind her på den midterste rille. Og lukker igen. Og så holder jeg godt øje med dem, at når osten er begyndt at smelte, så er pizzaerne klar. Der går cirka et kvarter. Og nu er der gået et kvarter, så nu kigger vi lige om ikke vores mini-pizza er ved at være færdig. Det ser godt ud. Den er bare helt klar. Osten er blevet dejlig fin. Oksekødet er blevet brunt og lækkert. De er klar til at blive spist. Nu er vores pizza endelig færdig, og ud af alle de ting, vi havde på bordet, der har vi fået 15 mini-pizzaer. Og det kan vi faktisk ikke spise, selvom vi er rimelig sultne. Nej. Så vi tager nogle af dem og pakker ind til madpakkerne, for de er super gode at have med enten i skole eller i børnehave. Og også for dig. Nu skal vi smage. Og jeg ved, at du vil gerne have den med cocktailpølser, er det rigtigt? Ja. Den skal jeg lige have fundet. Den var der. Skål. Ah. Vent. Og jeg skal have en med oksekød. Og jeg vil have noget rucola-salat ovenpå. Det smager super godt. Vil du også gerne det? Ja. Modig. Prøv med det til dig også. Værsgo. Og inden vi smager, så vil jeg lige fortælle jer, at hvis I synes, det har været hyggeligt at følge os i vores børneopskrifter, så kan I også se nogle af vores andre film. Der er blandt andet en her, hvor du kan se, at jeg laver spaghetti carbonara sammen med Alexander. Eller
Der er en herovre i den anden side, hvor jeg laver en rigtig lækker torskeret sammen med Smilla. Men det er ikke de eneste to videoer. Vi har også lavet chokoladekage og andre ting. Så følg os lige her på kanalen, hvis du gerne vil se andre opskrifter. Det hedder Dorthes børneopskrifter, og der kan du finde rigtig mange gode ting. Lad os smage. Det er vist tid. Jeg tror ikke, han kan vente længere. Mm. Er god.